desværre hilset, portalmester. Jeg er Eon, og jeg er din guide på en formidabel rejse. Og dette er Skylands. En magisk verden af vidunder og eventyr. Den er beskyttet af de største helte, vi kender. Skylanderne. Skylanders Trap Team er dette års udgivelse med de populære figurer fra det fantasifulde Skylander-univers. Det er, som de seneste udgivelser, den vindende kombination af fysisk legetøj og digitalt spil. Denne runde er tilbage i hænderne hos Toys for Bob, der skabte det originale spil, som startede hele den nye genre. I år har vi blandt andet også fået Disney Infinity og Nintendo Amiibo som spillere på den arena. Buzzerbeak besejret. Den her! Min dødses grusomme dødsfrekvensmodulator! Se så her! Det er igen Eon, der er din guide og giver dig introduktionen til denne fjerde historie om Skylanders. Og det er igen vores skaldede skurk Chaos, der er på spil. Denne gang har han med list og snille, men mest som et sammenfald af uheldige omstændigheder, sluppet de stygge banditter fri fra Cloudcracker-fængslet. Samtidig har det krystal, som har holdt skurken indspærret, dannet nogle særlige fælder, kaldt Fangtanium, engelsk fra Traptanium. Det skal du benytte for at fange de enkelte skurke. Jeg ved, hvad I tænker. Genialt! Der er som sædvanlig en blød introduktion til de forskellige gameplay-elementer, selvom alle, der har spillet Skylanders tidligere, kender alt det grundlæggende. Jeg har tidligere sammenlignet det med Diablo som en dungeon crawler for et yngre publikum, og det holder stadig vand. Du benytter dine forskellige figurer til at kæmpe mod alle mulige former for slyngler, indtil de nåede større bosskampe. Undervejs er der masser af minispil, opgaver der skal løses og ting der skal samles. Du kan gennemføre spillet med det som findes i startpakken, selvom det jo er beregnet til at du skal købe flere figurer og fælder. Denne gang er de mest specielle figurer Trapmasters, som har unikke krystalvåben. Samtidig er der selvfølgelig fælder, også lavet af krystal. Begge findes i forskellige elementer som vand, ild, jord osv. Der findes i pakken en meget fin plakat, der viser alle figurer og fælder, samtidig med at der er en papholder, så du kan huske, hvilke skurk der er fanget i hvilke krystal. De forskellige banditter holder sit fængsel, og du kan flytte til det krystal, du ønsker. Så et af hver fangtanium-krystal bringer dig langt. Flere krystaller gør, at du kan have flere fælder klar, så det ikke er spildt at have flere. Falde til mægtige fælder, og nu har du fundet dem. Det er rigtig morsomt med de mange forskellige fjender, som, når de er fanget, kan bringes til at kæmpe for dig. Som for eksempel Sheep Creep, der absolut er en af de mere hardcore får. Du får også mulighed for at få Chaos til at hjælpe dig, når han er fanget i det specielle krystal, som kan holde ham. Fælden, som tilsluttes din kontrol eller PC, indeholder denne gang både lys og en højtaler. Det virker helt vildt godt, når en skurk bliver fanget, og deres stemme kommer fra portalen. Har du et fangtanium-krystal siden i fælden, så kommer der også kommentar, mens du spiller. Det skal nok drive en forældre eller to til vanvid. Tryk på tag-knappen for at spille som din tilfangetagende fjende. Chakalaka! Du kan, som i de foregående spil, benytte dine eksisterende figurer. Her prøver jeg lige et udvalg af nogle af mine favoritfigurer. Specielt er jeg glad for troldmanden Double Trouble, som kan hidkalde en mini-udgave af sig selv. Ellers er der faktisk frit slag på alle hylder, så du kan spille igennem med alle dine gamle figurer og kun benytte Trapmasters-figurerne, når du skal ødelægge krystaller eller gennem de områder, som på anden måde kræver specielle egenskaber. Der er også en helt ny slags figur, og det er minis. Minis er en miniatyrudgave af nogle af de klassiske figurer. De er super søde og løser opgaven lige så godt som alle andre. Helt spændt op. Klar parat, brand. Skylanders Trap Team er også i år en genial gaveidé.
Spillet er i sig selv rigtig sjovt med den talende fængselsportal og historien med dansk tale og tekst. Skal der gives en gave, så findes der fælder fra ca. 50 kroner og forskellige former for pakker ind til omkring 150 kroner, når du først har startpakken. Samtidig kan alle tidligere figurer anvendes, og de har endda de færdigheder, du opnåede i det forrige spil. Skylanders Trap Team lander igen i den høje ende af skalaen som et af de bedste spil til børn og barnlige sjæle. Rigtig god fornøjelse.